Hej. Hvad var det, Tim? Pas på armen, Mads. Hiv den ud. Yes. Sprawl ind, sprawl ind. Kom, Mads. Få mig op ad væggen, Mads. Han er lige der. Brug den. Slip hovedet, Mads. Du har intet der. Slip det hovedet, Mads. Glimmeren, glimmeren, glimmeren. Yes. Vi er 1 minut igen. Kom nu op, Mads. Nede med hand team, når du angriber. For satan. Skub den fod ned, team. Venstre hånd skub fod ned. Okay. Sweep, sweep. Så er det sidste. Tid!